Hej og velkommen til den her lille video, hvor jeg vil give jer en rundvisning på vores nye gård, som vi har boet på i knap en måned nu. Jeg vil gerne vise jer lidt om omgivelserne og de ting, vi har lavet, og de ting, vi planlægger at lave. Og her ser I så indkørslen til hesteafdelingen. Vi er så heldige, at vi har 2 indkørsler, så vi også har en privat. Og ja, vi roder stadig med lidt maling. Jeg er ikke blevet helt færdig, men som I kan se, så er der dejligt meget plads til trailerparkering. Og så har Lukas' lillebror lige fået lov at låne lidt plads til at lave båd på. Og her ser I så indgangen til stalden udefra. Der er et dejligt raprum. Og så roder vi stadig med lidt maling. Så har jeg købt mig et fint lille stativ til nogle gamasjer og nogle striler. Og ellers så er der bare lidt ned ad gangen. Jeg har ikke rigtig mudet nu, så jeg er heller ikke faret. Så det må I lige bære over med. Her er der også 5 bokse. Der har jeg ikke noget at male, som I kan se. Så ja, der trænger gevaldigt. Her er foderrummet. Der har vi bygget en fin reol, jeg også har fået malet nu. Så har jeg noget opmagasinering, noget andet foder og tønder. Og så herovre på højre side vil jeg gerne have bygget flere hylder, og sådan så jeg kan have tønderne ind under der. Yes, og så bevæger vi os videre ned i stallen. Som I kan se, så har jeg kun lige fået malet det øverste her. Mangler noget sokkel. Så er der en tilbygning. Så der kommer lige sådan en trin ned. Og her er vi så inde i en af boksene, og jeg har malet med det, der hedder saltcreme, som er sådan noget cementmaling, men det kan altså godt være, at jeg lige maler med noget andet næste gang. Jeg synes godt nok, det er blevet hurtigt slidt af. Og så er sokkelfarven også blevet noget lysere, end jeg lige havde forventet, men nu bliver det sådan i år, og så kan det være, at vi laver det om næste år. Men boksen er dejligt store, de er fra 9,5 kvadratmeter op til 12, så det er jo super dejligt. Så kommer man videre ned, så kommer man ind her til døren til sadelrummet. Og der har vi nogle fine skabe, og så alle får 3 separate skabe, altså sådan en række. Så det er super dejligt, hvor der er lås i den øverste. Herfra går man så videre ind i sadelrummet, hvor der er plads til en sadel og 2 transer til hver. Vi håber også et sted at kunne lave et toilet i den her afdeling. Vi skal bare lige finde ud af med kloakkerne og sådan noget, hvor at de er placeret. Men ja, jeg har også en masse støvler, der er kommet op, og ellers så fungerer det jo bare super fint. Så kommer man videre ned ad gangen her. Der er jeg næsten færdig med at male det hvide. Mangler lige nogle kanter og lidt fronte, men ellers så er jeg ved at være der. Og så er der en fin plads her med solarie. Jeg havde ikke tur at skrive det på, dengang jeg reklamerede med opstanding, for jeg vidste ikke, om det virkede, men det gør det. Så det er super dejligt. Og en fin vandspiltov her. Der kan I se, der mangler også lidt kanter. Så er der en gammel dør her. Det kan godt være, at vi lukker den af på sigt. Det må jeg lige se på. Og ellers så går man ud her, når man skal lukke ud til foldene. Her er mødingspladsen. Den skal også kigges på. Måske vi bare opsætter en container, men lige nu har vi under 4 heste, så det er ikke et problem. Og så er der en masse dejlige folde her. Og hestene nyder bare det der med de lange folde og kan tage nogle gode lange løbeture. Og der er masser af græs på, så de får nogle gode timer herude. Og I kan se helt nede, hvor nogenlunde foldene går. Jeg har cirka 7 på den her led. Det er nok lidt svært at se. Her kommer vi nok til at etablere jordfold, fordi der kommer en opstaller, der rigtig gerne vil på det, fordi den har været forfanget. Selvom foldene egentlig fungerer nu, så laver vi dem om næste år, hiver pælene op og sætter nye i og laver rebhegn i stedet for stolthedshegn. Så når man går herned, jamen, så kommer vi til ridhuset. Her er en dør ind til den lille rapport, der er, som I kan se. Og super fint lavet, og der er vandingsanlæg. Og ja, her er min lille perle. Hele grunden til, at vi købte stedet. Der skal selvfølgelig etableres ny bund og sætte spejl op på kortsiden, men jeg skal lige finde ud af, hvad for noget sand jeg gerne vil have. Så ja, den trænger til en lille makeover, men hold nu op, et dejligt hus det egentlig er. Og så har vi fået en lille radio, eller en gammel radio, en af vores opstaller, så det er bare mega dejligt. Og her er så den anden side af ridhuset, hvor man også kommer ind. Og så kan man sådan lige kigge ned mod privaten hernede. Der sidder vi tit i smørhullet og nyder solen. Nu er det morgen, så der er ikke så meget morgensol, men der kommer noget eftermiddag, så det er virkelig lækkert. Og her har vi beskåret en masse træer, fordi det er nærmest rakt ind over stien, så man ikke kunne komme ned mod ridebanen. Og her ligger ridebanen så. Der var et dejligt dybt hovslag før.
Det har vi jævnet ud, men jeg synes stadig, der er lidt dybt i hovslaget frem for ind mod midten, så vi må lige se, om det sætter sig hen over efteråret, eller vi er nødt til at lave den om til næste år. Så har jeg lige et par bomme her, fordi jeg tit longerer over hævebomme, og der er bygget et fint repos, man sådan kan stige op fra. Og så er der også en fin bænk, hvor man lige kan sidde og nyde udsigten. Ridebanen er dækket ind af sådan nogle høje, så der kommer lidt læt om. Nu har jeg lige stillet mig op på en, så I ligesom kunne fornemme de bagerste folde heromme og se, hvor grunden går til. Vi har cirka 7 hektar her, og så har vi en 6-7 stykker sådan lidt længere ude, som vi slår op på. Og så går man sådan tilbage mod gården her, og der er et par skure. Lukas bruger den ene til nogle både, og vi bruger også nogle til nogle maskiner og noget, og så er der sådan lidt faldefærdigt her, hvor jeg lige nu bare opbevarer bommen, men det har set bedre dage, så det kan godt være, at det skal ned på et eller andet tidspunkt. Det andet herovre, det fungerer egentlig rigtig fint til noget opbevaring, så det er dejligt med en masse plads her. Og så kommer man egentlig bare tilbage mod stallen her. Men jeg håber, at I nød at komme med på en lille rundtur og høre lidt om vores projekter. Og ellers så kommer I helt sikkert til at høre om nogle nye igen snart. Vi ses.